Comedy Gala hylder også de helt nye talenter, og nu skal vi møde en komiker, der aldrig før har stået foran et live publikum. Giv en stor hånd til Robert Dølhus. Velkommen, Robert. Tak. Du er simpelthen begyndt at lave stand-up comedy. Hvorfor det? Det er det nye. Og det er det, kællingerne vil have. Det er stand-up. Masser af kællinger der. Har du scoret nogen kællinger? Nej. Det har jeg ikke. Det går lidt skidt med det. Og jeg har da en vandseng derhjemme. Jeg kalder det døde hav. Nu kan jeg se, hvem du er. Det kan godt se, det er dig, som er der er ham, der er inde i fjernsynet. Ja, ja, ja. Det er totalt, mand, med skalle og de sorte briller. Og totalt åndssvær look, mand. Det er jo helt dum, mand. Okay, mand. Ved du, er du virkelig skaldet, eller er det bare din hals, der puster en boble? Det er Brian Mørk! Men, Brian Mørk, ved du hvad dit hår og tv-seerne, de har til fælles? De flygter, når de ser dig! Tak. Kan vi snakke lidt om stand-up? Ja. Har du nogen forbilleder inden for stand-up? Nej. Det er lort. Det hele er lort. Undtagen anden. Han er god. Alt det andet, det er lort. Anders Mattesen er den eneste, du kan lide? Ja. Jeg var godt. Jeg er også derfor, jeg kalder mig gåsen. Så. Han er god. Han er god, han er god. Jeg vil godt være ligesom ham, så nu er jeg også blevet nudist. Buddhist, han er buddhist. Du er ikke nudist. Anders Mattesen er ikke bare nudist, er hvis man tager tøjet af. Og så tror der helvede, jeg blev smidt ud af det tempel i Thailand. Også fordi det er totalt nemt at lave stand-up. Nu har jeg taget noget roulade med. Ikke også? Og ham, hvad hedder ham, Trylletossen? Rune Klan. Ja. Så har jeg taget noget roulade med, som det ser jo så ud som, hey, det der er da vist en almindelig dessert. Så tryller jeg. Så gør jeg lige sådan, hov, nu er det et måltid. Det er lækkert, man. Tak, Robert. Hvis du ikke synes, at stand-up er sjovt, hvad så med tv? Hvad med kloven, for eksempel? Kan det er lort. Kloven er lort. Kloven er lort? Der er 60 afsnit. Jeg har kun set Mia Lynes patter én gang. Det er totalt lort, mand. Prøv at høre, Brimark. Der er ikke engang en rigtig cirkuskloven med. Nej. Det er ikke nogen rigtig kloven. En rigtig kloven, det er sådan en, der kommer til ens børnefødselsdag og puster ballondyr op og piller ved ens diller, når en far og mor ikke ser det. Det er en rigtig klovn. Det er der ikke. Det savner du i det her program. Ja, det er lort. Ja. Du planlægger at lave dit første one-man-show. Ja. Et show, du har kaldt Patter og andre lange ting. Ja. Det var fordi, jeg tænkte, jeg må hellere skynde mig, inden Uffe Holmen gør det. Ja, det er. Kan vi, Robert, hvis du kan håndtere det her foran så stort et publikum, kan vi prøve at få en smagsprøve på dit show? Ja. Hvor mange her, eller kender I det? Prøv at klappe, hvis I har. Ja, godt så. Jeg har en kammerat, der er dværg. Han har lige fortalt mig, at han er homoseksuel. Han sprang ud af overskabet. Det er stand-up. Ja, ja, det er godt. Okay, godt. Ved I,
Ved I så, hvad man kalder patterne på en kælling fra Tyrkiet? Kebabser. Stand up, man. Tak til Robert Delhus. Tak til Nicolai Copernicus. En stor hånd til Brian Nok, Copernicus og Lars Hjortholm.